Nej, jeg har ikke flest skud. USB. Nej. Jeg fik ham lige, da du døde. Har du ikke nogen ører, eller hvad? Jo. Han begynder bare at skyde, så står bare. Dine ører, de er bare væk. Dine ører er bare dead. Det kan jeg ikke gøre for. Jamen, dine ører, de går virkelig. Jeg kan sgu ikke gøre for, mine ører, de er døde. Ja, jamen, det er helt okay. Jeg kender det godt. Men min, det er bare... Ved mig, der er det bare mine øjne, sådan jeg ikke... Mine øjne, de er bare døde. Din mic er fucking cancer, når du ikke snakker. Jeg er tape roof. En eller anden fart. Hvad vi sidder og holder det der? Nej, jeg er hot. Ud hot. Hey. Eller, please, har du ramt ham? Hold nu kæft, jeg skød ikke engang skud. Hvad? Han er fucking noget. Jamen. Nej, de er ramt, fordi der er nogle bøds. Det er ikke peak igen. Og under hell. KB, du skal i peak. Hvad er det? Det var noget, der var klamme. Hvor? Går de af? Det siger, han er insane, ham der. Nå, jeg køber en auto helt meget. Nej, please auto, man. Fuck lort. Nej, bare to. Jeg ved, men du bliver dubbet. Ja, du bliver bare dubbet insta. Bare insta bliver du bare dubbet. Skyld med en pik. Hvad for? Derfor, man. Og derfor, lad mig lige ace. Han er low. Ej, jeg ramte ham minus 64. Lad mig nu ace. Det er du. Nice. Åh, jeg er fucking sur, ikke? Fuck, jeg har lige tjekket bagfra. Det er til højre, ned til højre. Det er fusion. Sådan. Forlig, rolig. Han er sidst fra bag. Fucking new CD. Oh my god. Jeg lavede engang en fucking flytte i bordet. Fuck new CD, man. Fuck you suck. Can you even win this game? Fuck you suck. Can you hit it? Fuck you suck, man. Fuck you suck. I think you suck too. Very much, Dick. Nice to bring. Fuck you suck.